like that. When I move, you move. Just like that. When I move, you move. Just like that. Hell yeah, DJ, bring that back. When I move, you move. Just like that. When I move, you move. Just like that. When I move, you move. Just like that. Hell yeah, DJ, bring it back. How you ain't go? En god is. Den bedste. Send selv ind på McDonald's. Ja. Hvorfor kommer der kommer meget lidt ud af den, ikke? Det er fordi jeg prøver at gøre det langsomt, fordi det er sådan lige op. Ja. Det var mega godt, det du lavede før. Ja. Det var bare kameramanden, der var en abe. Så du sidder bare sådan her. Ja. Ja. Kigger. Stille og roligt. Ja. Tager kaffe. Stiller kaffen. Stille og roligt. Gaber. Ja. That's it. Det var et monstergab, det der, Arne. Jeg har jo store mund. Altså, jeg kigger på hende i dybden i øjnene, og så siger hun bare sådan, og så kommer der bare en hel banan op igen. Helt banan op igen. Og det hun så gør, applaus! Vi er fast! Det hun gør, det er, hun klapper bananen op på bordet, og så siger hun bare, sådan der, drenge. Ej. Men lige da jeg kom, der tænkte jeg, jeg er ikke fuld nok til det her sted. Det fik du indhentet? Ikke lige så godt som de andre. Men jeg prøvede her det. Vi drak jo primært sådan slævevodka og sparpilsner, ikke? Og så den eneste champagne, vi havde til rådighed, skulle så bruges på at sprøjte ud over os alle sammen. Det var bare sådan totalt sådan... Det er jo ikke paradoksalt, fordi det er jo ikke engang et ord for paradoksalt. Det er bare sådan... Totalt sådan... Som vi sagde tidligere i dag, eller i går. Kan vide, om det er så hårdt her for alkoholikere. Det er så hårdt her for alkoholikere, når de ikke drikker. Ja, det var en hård dag. Hvor man er hård. Gennemsækket hos alkoholikere. Page 1. Inside of the New York Times. Nej, den skulle faktisk være god. Jeg kunne lade det lige på det. Pusser. Var det mig, eller var det lige et smut op i bunden? Nu skulle man bare sige det, for altså, det handler om en mand, der snakker med en pige, og nu skulle man bare sige det til hende. Det er sgu mange år siden, så det er faktisk en rigtig fin sag. Det er virkelig en flot Jeg er glad for, at vi kom herhen. No. Dipsede du lige? Nej, du gør. Jeg sagde ikke noget.
Dips. Så siger den hallo. Og så ønske alle bedste ønsker til alle dem, I kender. Blink. Klink. Kører den som video. Hva? Og så skal du sende den ud som mors lyd. Mors julehilsen til hele verden.